Velkommen til MarketTimer.dk. Det her det er en video, hvor jeg, som jeg lovede på Facebook forleden dag, begynder at tage fat i det, jeg kalder ugens aktie. Nu kalder jeg det ugens aktie, fordi min ambition er at få lavet en analyse en gang om ugen. Det kan være, der er uger, hvor den lige smutter, og så jeg ugen efter laver to analyser. Men jeg håber ikke, I hænger jer så meget i det, men konceptet hedder nu engang ugens aktie. Og da jeg meldte det ud på Facebook forleden dag, fik jeg blandt andet et bud på en aktie, som er DS Norden, som I jo ved, der er et dansk selskab. Og det er for så vidt en spændende aktie, og jeg kan lige så godt sige med det samme, det er ikke en, jeg kunne finde på at investere i. Og hvorfor nu ikke det? Jo, der er mange forskellige måder at investere i aktier på. Og det er ikke fordi, at den ene nødvendigvis er bedre end den anden, men når man begynder at arbejde med aktieinvestering, så skal man jo gøre op med sig selv, hvad er jeg for en type investor? Og jeg ved nogle investorer, der har rigtig stort held med at fiske efter bundaktier, altså aktier, der er faldet voldsomt meget, og der kan man sige, sådan en som DS Norden har jo taget en tur heroppe fra 290, og så er der lige skrællet 100 point af den. Og der vil være nogle fundamentale analytikere, der kan sidde og vurdere på, er det her en fornuftig aktie, er den blevet alt for billig osv. Men min erfaring er, at en aktie kan godt gå hen og blive vanvittigt billig mål på alt muligt, PE og kursindre værdi osv. Hvis markedet ikke er interesseret i at betale mere for den end 192, så kan vi sidde og være fornærmet og retfærdigt harme her og sige, jamen den burde altså koste mindst 200 eller 250 eller 300. Hvis markedet ikke har tænkt sig at betale det, jamen så kommer kursen jo af gode grunde ikke derop. Men lad os prøve at kigge på den. Det er en aktie, som jeg håber, I alle sammen kan se, der er i en nedadgående trend. Jeg har her et helt simpelt aktiechart, som jeg plejer at starte ud med, når jeg kigger på min aktie, som der er et 50-dages eksponentielt glidende gennemsnit, og vi har et 200-dages eksponentielt glidende gennemsnit her. De er krydset nedad, og til dem, som er tilhængere af sådanne ting, kan vi sige, at her har vi jo det, vi kalder et death cross, altså et dødskryds. Det er ikke noget, som jeg er så stor tilhænger af at sidde og kigge efter, fordi det er nogle meget, meget forsinkede signaler. Der er nogen, der rigtig godt kan lide at sidde og kigge på dem, og så kan man finde nogle eksempler på her, for eksempel hvor at det 50-dages glidende gennemsnit brød op igennem det 200-dages hernede omkring 160, og så kan man se, så steden og steden og steden, og den var jo på et tidspunkt næsten fordoblet. Fint nok. Men signalerne er vanvittigt forsinket. Det er det, man kalder en lagging indicator eller lagging signal. Den er meget, meget forsinket. Så kan man skrue lidt på, at man i stedet for 50 og 200 dage, så bruger man 20 og 50. Jamen det er også fint nok, men problemet med det er, at så bliver man sendt ind og ud af aktien hele tiden, og det koster en formue i handelsomkostninger. Til dem af jer, der sidder og kigger på det, så er der jo sådan et her, et dødskryds, som lyder meget dramatisk. Det jeg sidder og kigger umiddelbart på, når jeg skal kigge og vurdere på sådan en aktie her, det er jo, er der noget optur i den? Især når jeg kigger på danske aktier, hvor jeg, i det danske marked er jeg primært long, altså det vil sige, der køber jeg primært for, at de så skal stige. På det amerikanske marked har jeg lidt oftere brugt det at shorte en aktie, hvor jeg bruger nogle optionsstrategier til det. Jeg ved godt, på det danske marked, der er der nogle CFD-produkter og nogle forskellige andre produkter, man kan bruge til at shorte med også, så der er helt sikkert rig mulighed for det. Men lad os prøve at kigge på, hvad der er sket med DS Norden-aktien her. Helt generelt kan jeg jo sige, og det ved jeg mange af jer har hørt før, så køber jeg ikke en aktie, som ligger under sit eget 200-dages glidende gennemsnit. Det kunne være med mindre, at der var sket et eller andet helt vildt med DS Norden, og den havde gabet 40% ned, og den nu lå og lavede nogle gode formationer hernede, så kunne det være, at jeg kunne lave en undtagelse. Men generelt her, når en aktie bryder ned igennem sit 200-dages glidende gennemsnit, så er jeg ude. Det 200-dages og det 50-dages glidende gennemsnit er faldende, og hvis vi prøver at tegne lidt forskellige striber ind på det her, kan jeg lige prøve at finde nogle tegneredskaber her, hvis jeg kan. Lige et øjeblik. Vi bruger vores pile her. Så kan I se, at vi kan tegne,
Og jeg ved godt, man kan altid finde nogle forskellige formationer her, og det er en af farerne ved teknisk analyse, hvis man bruger formationer, så er det, at de her trendlinjer, de kan i bund og grund tegnes hvor som helst i sådan et diagram, og alt efter hvad man tror på i en aktie, så kan man finde nogle formationer, der lige præcis understøtter det. Men vi har i hvert fald haft her et fald, vi har faldende toppe, vi har faldende bunde, og det har vi fortsat med, og så er det nået sådan et niveau, hvor vi stadigvæk har faldende toppe, men bunden har været sådan nogenlunde konstant. Der har været nogle købere, der er blevet ved med at gå ind her og sagt, jamen lige her omkring de 205, der mener jeg altså, at vi har en god pris. Nu er aktien blevet for billig. Det er noget, man ofte hører analytikere sige. Nu er aktien blevet for billig. Nu kan den næsten kun stige. Det hørte jeg analytikere sige om Danske Bank tilbage i 2007, da den var faldet helt ned i kurs. Jeg tror, det var 212. Nu var den simpelthen blevet så billig, og PE var blevet så fordelagtig, at nu kunne de kun anbefale alle at købe. Hvorefter den faldt til kurs, hvad var det, 25-30 stykker. Så pas på med, når I hører analytikere sige, nu er aktien blevet for billig, nu kan den ikke falde mere. Så længe en aktie den koster mere end 0, så kan den altid falde mere. Og hvis du investerer hele din kapital til en aktie, der koster en krone, og den falder til 50 øre, så lyder det ikke af så meget, men det er stadigvæk 50% af din kapital, der er væk. Så husk lige på det. Så længe en aktie koster mere end 0, så kan den altid falde, uanset hvad de kloge analytikere siger. Nå, men her, der havde vi det her støtteniveau, og vi havde faldende toppe imens, og det vil sige, så dannes der det, der hedder en kileformation. Og kileformationer er jeg altid meget opmærksom på, især når de bryder, kan man sige, ud af den flade side på kilen. Det er som regel der, det største ryg, det kommer. Og her så vi også, at da den først brød, så brød den altså meget langt ned. Hvad så nu? Kunne det være et interessant sted at købe? Jamen, det vil jeg ikke afvise. Jeg skal ikke sidde her og sige, at den her den kommer aldrig nogensinde op, fordi så i overmorgen har jeg lært, at når jeg kommer med sådan nogle udtalelser, så stiger den altid med 10-20% kort tid efter. Det jeg tror, der kommer til at ske, og i hvert fald det jeg vil være opmærksom på, det er, jeg vil vurdere, at der er en vis sandsynlighed for, at den går op og tester niveauet heroppe i den her tidligere bund, og så vil jeg sidde og holde øje med, hvad sker der så nu. Hvis den bryder op igennem her, så det vil stadigvæk ikke få mig til at købe, fordi vi er stadigvæk, der er stadigvæk et enormt område her, hvor der er sket en masse handel, og der er en masse, der sidder og er interesseret i at sælge ud. Vi har det 200-dags glidende gennemsnit heroppe, så jeg vil personligt slet ikke købe DS-nummeren, inden den bryder op, måske lidt nedad igen, og så vise noget styrke. Men hvis den bryder nedad her, så kunne det være en short-kandidat for dem af jer, der sidder og tænker, at short kunne være spændende. Så generelt, nej, jeg er ikke for DS-nummeren anden som en potentielt short-kandidat. Sådan ser jeg den umiddelbart. En anden ting, man skal være opmærksom på med en trend, det har noget at gøre med, hvor langt kursen falder tilbage, når at den har rykket i trendens retning. Lad mig prøve at give et eksempel på det. Jeg tror, vi kan finde det her i DS Norden. Ja, hvis vi prøver at kigge på en trend, der ligger her. Vi har en opadgående trend. Den stiger et stykke tid, og så falder den lidt tilbage. Men hvor meget falder den tilbage? Jamen, den falder ikke andet end vi kan tage stigningen hernede fra 150 og op til 180, det er 30 point, og så falder den måske en tredjedel tilbage. Det er ikke ret meget. Så får vi igen et trappetrin her. Den falder tilbage sådan lige omkring den tidligere top. Så har vi en stigning lige tilbage, måske lidt under den tidligere top. Så har vi en stigning her, og så begynder den at falde længere ned, og så får vi sådan en lang periode med flere måneder her, hvor det er sideværts, indtil vi begynder at få en reel trend igen. I kan se, her får vi en trend, falder tilbage, hvor har vi en tidligere top, den har vi her. Og det, der er indikation på en god, stærk bulltrend, det er, at vi har en stigning, så kommer der altid et tilbagefald, men så længe vi kan se, at aktien ikke falder helt tilbage til sin tidligere top, før den fortsætter opad, I kan se, her fik vi lige et lille fald tilbage igen, men det var langt fra den tidligere top her. Så længe vi kan se, at de tilbagefald, der sker, de slet ikke nærmer sig de tidligere toppe, men at køberne bare springer på banen ved det mindste tegn på I skal jo forestille jer her, der har vi haft en fantastisk stigning på en 15-20% inden for et par uger, og der sidder en masse købere og tænker, hvorfor kom vi ikke med på den? Vi køber så snart, der lige er bare den mindste korrektion. Og det betyder altså, at
Man kan se noget om købernes vilje til at hoppe tidligt ind, fordi at de går ind og så siger, at nu har vi haft en stigning, pokker så også, vi ikke kom med. Vi køber så snart, der lige er lidt korrektion i markedet. Så bliver der købt ind, så er der lidt uenighed her, og så begynder vi at få trappetrinene igen. Så I skal hele tiden se de her formationer som sådan en slåskamp mellem købere og sælgere, som hele tiden er på banen. Hvorfor fortæller jeg nu det? Jo, det der er jo spændende at se her, det er jo, at vi har jo vores tidligere bund. Fordi det samme gælder jo for bunde, det her. Hvis det her sådan er en svag nedadgående trend, så vil vi måske kunne se, at kursen bryder herop over den tidligere bund, falder lidt tilbage, og så sker der sådan lidt miskmask her, og vi begynder måske at få dannet sådan en formation, der godt kunne være en vendingsformation til det opadgående. Men vi kunne også forestille os noget andet. Det var, at kursen kunne lige præcis komme herop og røre, før den vendte om, så vil vi have en lidt stærkere bekræftelse på, jamen det her, det er en nedadgående trend, og vi skal videre nedad. Det, som der er ekstra bemærkelsesværdigt, det er, hvis den faktisk vender her. Lad os sige, at den kun lige laver det her lille trip, før den så fortsætter nedad. Så har vi altså nogen, der går ind og siger, jamen nu køber vi aktien, fordi vi tror, at nu er det tid til at vende. Og med det samme, der kommer en lille korrektion, så er der siddet en masse sælgere og ventet og sagt, vi venter lige til de der bundfiskere, de kommer på banen, så presser de lige prisen op, og så kan vi komme ud af aktien, og i hvert fald ikke tabe helt så meget, som vi først troede, vi ville. Så det er, kan man sige, hvis jeg lige skulle tegne dem op, så er der den lidt svage nedadgående trend, som faktisk går op over sin tidligere top, før den så fortsætter ned. Så er der den sådan fornuftige, gode nedadgående trend, som vi kan regne med, der holder nogenlunde stik. Den går op til den tidligere bund her, før den vender om. Og så er der den trend, som nærmest bare går lodret nedad, som lige får sådan en lille trip her en gang imellem, fortsætter nedad, lille trip, fortsætter nedad, langt, langt fra sin tidligere korrektionsbund her. Og det her, det gælder altså både opture og nedture. Det her, det er en af de måder, som jeg bruger til at vurdere, hvor stærk er en trend umiddelbart. Og vi kan se for eksempel herover havde vi jo en trend, som nærmest ingen korrektion fik, og da den så begyndte at få korrektioner, så var det altså helt ned, nærmest lige på eller lidt under den tidligere top her, og så begyndte det ellers at gå nedad, så begyndte vi at få faldende toppe her, da vi brød den her tidligere bund. Der var jeg med garanti ude, der har vi også den her kileformation. På det her tidspunkt ville jeg med garanti være ude, hvis jeg var long i DS-Norden, så kunne jeg aldrig nogensinde sidde det her overhørigt, at vi havde faldende toppe, og at vi havde en bund her, der blev brudt i sådan nedadgående kileformation. 250, så var jeg ude og ville ikke røre aktien, før den begyndte at vise rigtig gode takter med stigende bunde og stigende toppe mere. Oven i alt det her kan man så begynde at lægge en masse indikatorer, og som nogle af jer ved, så har jeg nogle yndlingsindikatorer, og jeg skal også nok stille og roligt begynde at påføre dem mine charts, og jeg skal nok lave videoer om dem. Men det er egentlig for at sige, at med helt basal diagramanalyse kan vi fortælle rigtig, rigtig meget. Der vil også være nogle af jer, der sidder og tænker, hvorfor har han ikke volumen på altså antal solgte aktier hernede i bunden. Det kunne jeg også sagtens have, fordi det er en af de faktorer, som aller flest overser. Det fortæller voldsomt meget om bund- og topsignaler, det vi kan aflæse i volumens styrke. Men det skal jeg nok komme tilbage til, og der kommer også flere videoer omkring volumen. Men det her, det var lige lidt omkring ugens aktie, som egentlig ikke var en købskandidat, men mere en forklaring af, hvorfor jeg ikke kunne finde på at handle Norden. Nu må I ikke sidde derude og tænke, åh nej, jeg havde egentlig lige tænkt mig at købe Norden i dag, så er det forbi, jeg vil aldrig købe den mere. Fordi som sagt, så har det noget med temperament at gøre, det har noget med handelsstil at gøre. Og jeg har bare brugt de sidste 15, 17, 18 år på at finde min egen handelsstil. Og jeg har været vidt omkring både nogle high-tech daytrading systemer osv. Og jeg er sådan stille og roligt ved at finde, eller har fundet de seneste år mit eget leje her, hvor jeg siger, det her kan jeg se, der virker, det passer til min psykologi, jeg sover godt om natten med det osv., og det skal man kunne, ellers så bliver det at handle og trade, det bliver ganske enkelt for hårdt. Men det var alt for nu, det var DS Norden, og skulle nogen af jer nu have andre idéer til aktier, enten aktier, der er faldet meget, eller som I mener, der er ved at lave sådan et vendingssignal, eller aktier, som er steget meget, som I overvejer, kunne det her være interessant at hoppe på den, så skriv endelig enten på Facebook eller på en e-mail til mig, hh@markettimer.dk, så kan det være, at det bliver jeres aktier, jeg lige tager fat i og tager et lille eksempel ud af.
Men det var alt for nu. Ha' en rigtig god investeringslyst derude.